Okay guys, det er tid til næste move. Har I nogen tanker? Vi skal være med i Paradise og fucking bitches op, eller X on the Beach, eller noget. Lad os bare lave cash, bitches. Jeg har fundet den her maskine, den er ordentlig nice. Stop nu, din scammer. Jeg gider ikke være med. Swipe up, mand. ikke flere gravevideoer. Jeg kan ikke. Yo, bitches, lad os lave en weed challenge. Guys, jeg er lige på clean. Stop nu. Ikke alle de stoffer, der hele tiden. Vi starter en beef med Tessa. Fortæl hende, hvem der er fucking queen. Det er os. Vi skal op i følger. Vi skal op i følger. Eller vi kan købe en ny Gucci bag. Guys, hvad siger I? Altså, hvis det er, det går helt galt. Stop! Sådan her gør vi det. Hør. Vi laver en sang nu. Om jer alle sammen. Og det er bare sådan, det er. Så hold jeres kæft. Oh, nej, nu er det hende igen. Orker ikke at høre, hvad hun har fortalt. Sikkert, at hun savner sig en ægte ven. Men de der deller kommer, hun sgu ingen steder hen. Jeg er en møgso, og jeg gad ikke gå i sko. Så nu overvejer jeg på nu. Shit, jeg er en idiot. Hvem er hende med de store gamle læber? Den så grim, der ikke ved, hvordan man klæder sig. Sugar daddy har betalt en spimmer. Se mig, hvem er hun? Det er fucking mig, bitch. Oh yeah. Jeg er slet ikke stærk, når jeg lige græder under mine bruser. Det kan godt være, at jeg er et drue, men min hjerne den har drukket som en ruser. Jeg græder alene hver dag, når jeg tæller mine tusser. Hvem er hende med de store gamle læber? Den så grim, der ikke ved, hvor man klæder sig. Sugar daddy har betalt en spimmer. Sig mig, hvem er hun? Hvem er hende med de store gamle læber? Den så grim, der ikke ved,